Det her er naturligvis Troldbjerg, en privatejet naturbørnehave med 36 børn og 7 voksne. Her har de bondegårdshaven Spir, hvor børnene lærer om bæredygtighed i samspillet mellem natur, dyr og mennesker. Børnehaven havde engang 4 høns, men det gamle hønsehegn var utæt, så ræven kom og tog dem. Det fik Anne Mette til at sende en ansøgning til Hjem og Fikse støttepulje i Fikser vi støtter. Projektet fik derigennem tildelt byggematerialer til at bygge et solidt hegn, så høns og kaniner for fremtiden kan leve trygt og godt. 4 nye høns er nu flyttet ind, og børnene er vilde med at lære de nye beboere at kende. Se, hvordan din forening, klub eller fællesskab kan søge støtte på hjemogfix.dk.